John Spiel Larsen, I har lige vundet med 26-25 over Aalborg efter en fuldstændig vanvittig indsats i anden halvleg. Hvad vil du sige til den her kamp? Ja, vi er bagud 21-13 og går frem i 4-2, og så kæmper pigerne jo bare helt fantastisk. Og det er jo en kæmpe moral at proppe i hele hallen, og så alligevel bare ret i roen, og vi kommer op på 21-21, og vi kommer foran, og de spiller helt fantastisk i dag. Udover det, så vil jeg gerne rose Pernille Christensen og Nicoline. Det er jo helt vildt, så godt de er skydende i dag. Ja, og jamen, hvad sker der i pause? Nå, i pausen sniger vi egentlig, at vi har spillet en ret god kamp, men Aalborg har også spillet en god kamp. Og så går vi først frem i 5-1, så tager han time-out og siger, okay, nu tager jeg chancen at gå frem i 4-2. Og så er de her piger, de er jo bare født af en vinderinstinkt, så lige så snart de lugter blod, så tager de dem også. Ja, og det I holder dem fra scoring, jeg ved ikke, hvor mange minutter i anden halvleg. Jeg tror, de har løbet flere kilometer i det forsvar og lavet over 30 frikast. Man må bare bukke og så klappe i sine hænder af pigernes indsats i dag. Ja, jeg vil sige mange tak.